damer og herrer, prismodtagere, prisoverrækker, pressefolk og gode venner. For ikke så forfærdeligt mange år siden sad der ret tit og ganske ofte uden foran indkøberen på legepladsen ved Christiania en fyr i en lang, gammel overfrakke. Inden bag hans kæmpe, gigantiske, store hvide skæg var der ikke bare hans voldsomme og afslørende ånde, der var også en personlighed, som var en af de sjældne. Priserne, vi i dag uddeler, er opkaldt efter bumsen Heinrich. Bums er her sagt med et lille, bitte, super blødt ben, et kæmpestort, omfavnende og langt U og et M, som er helt smurt ind i S. Det her er en stor aften, og det her det er en smuk aften. Vi skal uddele de første Heinricher til folk, som har brudt med ophav, holdt ved, også når der ikke var noget at holde i, men tingene så meget på hovedet, at vi andre har kunne se verden på en anden og ny måde, og er blevet klogere. Heinrichprisen gives i aften til 10 mennesker, som har skabt nye værdier, 10 mennesker, som har vist vejen og ture og gå den. Velkommen til Mønsterbrydernes Nobelpris. Velkommen til Heinrich-uddelingen 2009. Sidder I godt? Er I rolige? Det er godt. Det er I ikke. Det er også godt. Lad os komme i gang. Aftens første Heinrichpris går til en kvinde, som gennem de sidste 20 år har skabt, vasket, drevet, malet, styret, åbnet og lukket en af de mest skinnende og ægte og fantastiske kulturperler i København. Gennem skiftende tider og lige midt på en forholdsvis rå gade har hun skabt et helt unikt og selvstændigt udtryk, hostet flere multikulturelle koncerter, performances, arrangementer end noget andet sted i Danmark, og alle årene bevist, at rummelighed altid vinder over stil, style og koncept. Til at overrække prisen til Anna Ida for at have drevet operaen i Pusher Street på Christiania, har vi bedt en person, som rummer meget operaen, selv i sin forholdsvis adrette krop. En person, som kombinerer et voldsomt udseende med en ekstrem væremåde. Den også fantastiske Peter Larsen. Jeg siger meget tak, det var meget følsomt. Tak for det. Jeg synes, at vi i sin rørende mangfoldige enkelhed skal se, at vi så heroppe. Og der er en bordbombe, jeg ikke ved, hvor hun skal have den. Julen var lige til påske. Kom nærmere, eller I der? Selvfølgelig til Torgild, og selvfølgelig til Heinrich, og selvfølgelig til Christiania. Tak. Ser I begrebet tabere, det findes ikke i forbindelse med Heinrich-priserne. Alle er vindere, og vores næste Heinrich går til hele 5 vindere, i hvert fald i dag. De er alle nomineret for deres ejendommelige aktion, lykønskning på Christiania. En flok betjente risikerede skalpen, da de uden officiel tilladelse tog ud for at lykønske Christiania på 30-årsdagen med et navistisk maleri malet af lederen af hundepatruljen. Opsætningen af gaven skabte henholdsvis både panik og glæde blandt de diverse tilstedeværende. Et øjebliks fred midt i en lang, tund og for nogens vedkommende ligegyldig og lidt umulig krig. Det startede jo med en kage, og den satte vi i skifter om. Nu går vi ud, og så laver vi det, vi kaldte et raid derude, ligesom stormede madhuset.
100 mennesker, der ruder masser af has, der var rigtig gang i det. Det så det bare være. Folk sprang ud af vinduerne. Der er totalt kaosfase. Alle smider deres has. Det blev kylet rundt i lokalet. Så tager han søm, og så banker han ind i væggen i en stolpe, og så skræk han. Hey, de river madhuset. Og så pakkede vi det der billede ud og satte op på væggen, og så sagde vi tak for opmærksomheden, og så gik vi ind. De troede, det var løgn. Første eneste gang, vi nogensinde blev klappet ud af Christiania. Til at overrække denne Heinrichs til uroerne, har vi været så heldige at få kunstneren med de store vinger og det vildeste gobomod, Simone Aaberg Kern, til at komme. Jeg har ville skade jer, dengang jeg var besætter, medløber. Så var jeg parat til at give jer en stålkugle igennem politibilens dør. For i mine øjne, så var I lejesoldater for et system, der i sin iver efter at ordne og rydde op, var ved at udslette ukrudtet, diversiteten, snavset. Det er fuldstændig umuligt, som gør livet værd at leve. I dag, så står jeg her for at nominere jer til gadens Nobelpris. I løbet af nomineringsarbejdet med jer, så har jeg kunnet mærke jeres kærlighed, jeres mod og respekt for jeres kunder, narkomanerne og alt det anderledes ukrudt. Det er kunst, og det er human poesi i klasse med julen under den første verdenskrig. Dengang, da soldaterne sprang op af skyttegravene og holdt jul sammen. Fronterne blev ophævet et øjeblik. Grupper er ikke længere grupper, der bekriger hinanden, de enkelte personer. Mennesker, der griner sammen og giver knus. Vi synes, det er stort og overskudsagtigt og udført med stil. Det bryder de almindeligvis forestillinger, som nogle af os har om politiet. Og så er det panser, flower power. Politiets svar på solvognen. Hermed tildeles Heinrich-prisen til medlemmer af politiets uropatrulje. Vivian, før dem op. I kom med kærlighed, og vi giver jer denne pris med kærlighed. Så når vi taler i mikrofon, så er der opløbsformularen. Den får I ikke nu. Kunstpris, gutter, den havde vi ikke set komme. Kunst var ikke umiddelbart det, man forbandt med uropatruljen. Men vi er da glade for, at I kunne se det. Vi nu har talt med Simone, den dejlige pige. Så har hun jo fortalt os lidt om bevæggrundene, og selvom hun skulle fortælle det mange gange, så til sidst forstod vi, hvad det var, hun snakkede om. Og det der er, det er, at vi har jo altid haft stor respekt. Jeg bliver nødt til at kigge ned, for jeg har skrevet mange svære ord ned. Vi har altid haft meget stor respekt for de skæve eksistenser. De kulørte. Det er anderledes. Det kreative. De uortodokse. De lange. De korte. De unge og de gamle. De spøjse og de specielle. Og hvorfor har vi det? Ja, det er jo nok fordi, at vi har kunne se meget af os selv i dem, og omvendt. Vi er her for noget, vi gjorde engang. Men vi er her endnu. En anelse tungere for nogen, men stadig yndige. Og vi arbejder. Og Michael Jackson, som jo er lidt hype i øjeblikket.